Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal vi lave fodboldgolf nummer 2, og det er sammen med min farmor. Så lad os bare komme i gang. Man skal stadig ramme den der ting, der er derude. Bare kom i gang, farmor. 1, 2. Nej, vent lige. 2. 3. Ja. Du skal ramme den der. 4. Hun gjorde det i 4 forsøg. Så nu er det min tur. Den ryger derom. Den er meget god. Jeg kan gøre det i 2 forsøg, Jeg kan gøre det i de 2 forsøg. Så lige om jeg gør. Sådan, så. Nu prøver jeg lige at se, om jeg kan gøre det helt perfekt. Kunne jeg ikke? Så, hvor er bolden? Nå, den er der. Så nu prøver jeg. Ellen, pas på. Jeg gør det i 3. Så. Ej! Det var det for den video. Hej hej.